Jeg hedder Mathias. Jeg går på Valkyrie Have Friskhus, og jeg laver en geokitsmaske. Det er så, det kan ligge og kåre. Det er sådan noget, det kan ligge og kåre et stykke. Hvordan? 100 mil. Hvad gør vi at kunne høre? Det, jeg godt vil til at starte med, det er lige at bede om at dele jer selv op.